Hej, mennesker. Du har bare pas på hende, mand! Ved du hvad, skatter, det er da bare i orden. Baby, no! Okay, ikke huske det. Det er ikke roseret. Det er roseret derude. Jeg hedder Gertrud. Det er lidt for akavet, det der. Det er bare lidt ægget. Det er bare en lille smule, jeg ved. Mit navn er Freja, jeg må gå. Det har du ikke på, Augusta. Vi har det for vildt, mand!